Vlogs YouTube, det er Easy Gaming. Og ja, i dag vil vi spille Minecraft. Og jeg har noget, jeg skal vise jer. Vi gør lige først lige det her. I kan nok allerede se det. Det er simpelthen lige... Sådan der. Så er der. Ja. Jeg skal lige teste noget her. Så laver vi lige... Godt så. Okay, herinde. Der er jeg fået lavet sugarcane farm. Og ja, så har jeg fået lavet en bitte nedgang her til... Ja, det har jeg jo set. Og det her, det er normalt. Ellers har jeg faktisk ikke fået lavet noget. Jo, jeg har fået lavet en kiste her med random ting. Den tænkte jeg bare, ja, hvorfor ikke altså. Og så har jeg lige fundet lidt kul og sådan lidt af hvert. Ja. Så det er jo godt nok. Ellers har jeg faktisk ikke fået lavet andet. Er der stadigvæk? Fuck. Den har ikke været lukket siden jeg har været oppe hen bag. Der har jeg taget tingene fra. Så... Og jeg har faktisk lavet en Twitch-konto. Der vil være link i beskrivelsen til den. Så lægger jeg en video op, hver gang jeg vil streame lidt derfra. Så i hvert fald også opdateret på det. Hvis jeg så I vil ind og se mine streams, så vil det være en god ting at gå derinde. Så ja. Og her skal der bare være jord, fordi herinde skal der være wheat farm. Så og hvis I kan se det, så filmer jeg i større opløsning. Det skulle i hvert fald gerne se lidt pænere ud, end det gjorde før. Førhen. Håber det lidt i hvert fald. Ellers ved jeg sgu ikke. Hvad der skal ske. Men så kan vi lige grave lidt mere om. Der var faktisk lidt iron der.
faktisk også have. Så. Så har vi 26 for 24'erne. Det er faktisk fint nok. Skal vi lige op herfra igen. Sådan der. Der var lidt kul. Og jeg fandt faktisk rigtig meget iron derude og hente sand. Og så rolig. Nej, for satan. Hvad fanden? Der er en myg herinde. Fuck, det er irriterende. Den har nemlig stået mig en gang i dag, mens jeg sidder der og spiller Minecraft. Og jeg håber, det er okay, at jeg filmer lidt offline her. Eller laver lidt uden jer. For ellers så vil der bare vælte op med episoder og sådan seriebaser har jeg ikke endnu. Så. Så det vil være lidt dumt at lægge så mange op, hvis der er ingen, der alligevel gider at se dem, så er det lidt åndssvagt. Og så mangler vi lige lidt mere. Jesus. Stak mig kraftigt med igen. Lortemyg. Håber jeg, det her det er nok. Ja, det er det. Så kan vi godt dække ikke så højt derop. Så kan vi lige gøre den her, og så lige smelte. Sådan der. Se, nu har vi masser af iron. Hvor har vi en 18? Vi har faktisk 21, tror jeg. Altså med det der er brændt. Kan jeg godt lige lave. Prøv lige at vente.
Så tilbage igen. Hvor fuck skal vi sætte det her? Det er jo ikke et... Jeg ved sgu ikke. Sætter bare der. Det er... Sgu da lige godt. Sådan. Sådan. Så kan vi godt tillade os at smadre det her. Og ja, så skal vi bare lige have plantet noget hvidt. Noget wheat. Jeg tror faktisk, vi skal op efter... Det kan sgu ikke passe. Jeg kun fik det her ud af det. Det må jeg... Nå, vi kan i hvert fald lige... passe op efter noget mere. Ja. Det kan vi. Lige op efter. Så er vi vist ved at få lidt her. En bitte smule på det hele. Sådan, så kan vi gå tilbage igen. Jeg tror, det er fint nok der. Så går det, hvis jeg er bedre. Sådan. Så kan vi lige gå ind og hente en tree. Det skulle ikke lige være forfærdeligt meget af det. Egentlig talt. Jeg skal lige gøre noget her. Sådan der. Og jeg fik den med ind. Er du homo? Jeg sagde ikke, fordi jeg er noget imod humor. Sådan. Så skal vi bare lige have sat
kabler i. Sådan. Og så har vi den der. Så er vi faktisk også ved at få styr på det hele. Tror jeg lidt. Eller, tror jeg ikke. Det er vi. Vi sætter screen der. I stedet for. Vi sætter en. Der. Så. Jamen, så var det vist også alt for denne gang. YouTube. Vi ses.